Tag med mig på arbejde hjemme fra mig selv af, ud til firmaet. Følg med. Let's go. Og så mange jeg ved, så har jeg mistet mit kørekort, så jeg må tage det offentligt. Men ved du hvad? Det er også helt okay. Jeg håber, jeg har som haft en god dag. Så langt så godt, så er du i bussen nu. Så er du bare at vente. Det er min bus. Så langt så godt. Nu er jeg stået i bussen. Nu skal jeg bare have taget letbanen og videre ud til Rosenborg. Og er der noget, jeg hader, ikke? Så er det trapper. Jeg hader trapper. Selvom der er en elevator lige der. Jeg ved om det er Odenses midtpunkt der, eller hvad fanden det er. Det har jeg aldrig fundet ud af. De skal også bare hygge sig. Så er vi ankommet til letbanen, så det er så bare at vente på, at den kommer. Og den kører her om 4 minutter. Odense Banegårdscenter. Ja. Så stod jeg letbanen over ved IKEA, så nu skal jeg bare have overtaget en til bus, den sidste bus, og så skal jeg ud til mit arbejde. Det er typisk, hvor folk lige sådan spørger mig, Mikkel, hvor ser du det selv om 5 år? Og når jeg får det spørgsmål, ikke, det svarer bare sådan her, pas, det ved jeg ikke. Jeg er den type, jeg lever altid en dag ad gangen. Jeg lever ikke 5 år frem. Sådan har det altid været. Sådan vil det altid blive. Jeg er ikke typen, der gider skal stresse over, skal nå nogle ting, og skal give der skal dat. Så jeg lever bare en dag ad gangen, og ja, ser hvad der sker. Så langt, så godt, så skal jeg bare lige gå sådan noget 5 minutter så over på arbejdspladsen. Og jeg mangler faktisk kun lige lidt over 300 følgere. Så har jeg faktisk 15.000 mennesker, der glor på mig. Det er sindssygt. Og så der bliver holdt en giveaway, når jeg rammer de 15.000 følgere. Det skal jeg lige huske. Og hvis man undersøger, hvorfor jeg laver sådan nogle her slags videoer, det er faktisk bare lige for at finde ud af, hvad kan folk godt lide. Nu har jeg prøvet at lave det forskelligt. Så nu prøver jeg også lidt sådan en her. Der skal lige være et outfit. Hvordan ser jeg ud? Det er mit arbejdstøj. Og derinde, der er vores trailer, og jeg løber rundt om bag den bygning. Derom bagved, udover det, på at se solnedgangen. Det ser meget godt ud her. Eller i hvert fald solnedgang, men skyerne ser pæne ud. Der er farver på himlen, som man siger. Så vi vil være der. Lige nu der går over, hvor alle vores trailer holder. Ja, der er en åben trailer. Specielt der er noget i den. Der er ikke en skid i den. Så der er bare trailer, lige så langt over det rækker. Det plejer så at være fyldt ud. Ja, hele vejen ned. Og hvis du har set hele den her video her, så bare lige skriv det i kommentaren. Jeg vil gerne prøve at se, hvor mange der overhovedet ser videoen er færdig, for jeg ved, der er mange, der ikke ser den færdig. Danske fragtmand. Ja, tak. Og så her ved de her porte her, det er alle lastbiler, de kommer kørende ind og ud, frem og tilbage. Jeg render faktisk rundt derinde, og render jeg rundt hele natten. Så vi skulle være der. Jeg skal bare lige overbippe med mit kort. Hvis folk tænker, hvorfor jeg har sådan et kort her, det er på grund af det her.